det, der interesserer mig ved iværksætteri, er jo kan man sige, pionerånden og innovationen og glæden ved at starte noget nyt. Ikke? Altså det var en stor drivkraft for mig selv i starten, da jeg startede vores Saxo Bank. Jeg elsker at se folk, der virkelig brænder for et eller andet, og kæmper imod de odds for at skrue noget nyt og anderledes sammen. Ikke? Og så er der selvfølgelig, det er klart, at der er nogle økonomiske muligheder, også hvis det er det rigtige team, om man jo ikke kan få tilført de rigtige ressourcer. Men i bund og grund, så har jeg en stor svaghed for selve det der pioner i den stemning, der er i sådan en virksomhed. Jeg synes, at NSE er et spændende projekt, og derfor vil jeg gerne hjælpe lidt til med det. I det hele taget bruger jeg noget tid på sådan forskellige iværksætter, fora og sammenhæng, fordi udover jeg synes, det er utroligt spændende, så mener jeg også, at det er helt afgørende for Danmark, at der skabes sådan et miljø i Danmark, så der også bliver skabt nye virksomheder, nye arbejdspladser. Man skal være opmærksom på, at når man ser sådan på tværs af Europa, det er jo ikke de store virksomheder, der skaber arbejdspladser. 80% af alle arbejdspladser bliver skabt af små mellem virksomheder med SME'er, ikke? Og ikke mindst iværksættere og nye virksomheder. Så også samfundsøkonomisk er det super vigtigt, at vi har sådan et miljø, og det også er, kan man sige, vibrant på en eller anden måde, drevet af private kræfter, ikke kun af offentlige tilskud og sådan noget, som jeg ikke har en helt stor veneration for. Så for iværksættere, det at finde penge, det er klart, at det er en meget vigtig del af opgaven, og det er ikke altid, tror jeg, godt, at de lige kaster sig ud i sådan noget, er klar over, hvor vigtig den del af virkeligheden er. Det er produktet, den service, eller den innovation, eller den revolutionerende nyskabelse, som det er, der opfylder folk, men virkeligheden rammer hurtigere, man også skal spise hver dag, og man skal have en medarbejder, måske, som ikke er helt så villig til at leve på gode idéer og kildevand. Og der er penge selvfølgelig helt afgørende, og det kan godt nogle gange være det svage punkt for folk med rigtig gode idéer. De er ikke i stand til at formulere en businessplan omkring dem, og de forstår ikke altid, at i hvert fald, når man kommer lidt længere i processen, og man skal ud og hente sådan rigtige private equity penge, så er det jo ikke kun det spændende og det innovative. Så skal der ligge en benhård businessplan på, hvordan de kommer til at tjene rigtig mange penge på det, fordi de ved jo, at mange af de virksomheder kommer til at fejle, og derfor er det nødvendigt, at dem, der lykkes, at de så til gengæld taler ikke bare for sig selv, men også for de ting, der går galt. Jeg kan være heldig selvfølgelig, at der er nogle enkelte investors, og jeg tager selv nogle store chancer en gang med, fordi jeg godt kan lide teamet, eller godt kan lide en idé, men det er rigtig vigtigt at få fokuseret på at forklare effektivt det, som en investor leder efter. Jeg vil sige, at en investor, han leder typisk efter, at der er et eller andet klart marked for en idé, selvfølgelig. At der er en klar model for, hvordan man monetiser den idé. Og så er der en management og team, som han kan stole på, og som han tror på. Ikke? Altså tre hjemmer grundlæggende. Ikke? Marked, model og management. Ikke? Hvis man kan overvise en investor, at man har fat i en lang ende på de tre punkter, så er man kommet et godt stykke af vejen. Men det er klart, at det er ikke altid lige så spændende at sidde og skrive sådan en businessplan, men det er rigtig, rigtig vigtigt, hvis man skal have seriøse penge, fordi altså, de springer ikke bare på en god idé. Det er kun på de meget tidlige stadier, man kan være heldig at finde et par venner, eller noget familie, eller en business angel, der er villig til at hoppe med på, uden at alle de ting, der er på plads. Og det, hvis man ikke kan det selv, så skal man søge hjælp til det, ikke? Fordi ellers så... Jeg tror, det er svært for det sted, jeg er virksomhedsudvikling.